Ja, tak for velkomst og anlægning til at være med der på bibelkurs her. Jeg har set frem til, især efter at kameraet blev aflyst. Jeg jobber i Luthersk Mission i Danmark som forkynder, og har gjort det siden 2001. Og i de senere årene er det også blevet til et møde hygger i dette natt. Og da jeg fik en anledning til også at lave en aftale med Mission Sarepta, der kunne jeg øge rejsemængden her i år, og sætter virkelig pris på det. Jeg er glad i at være med i Mission Sareptas sit arbejde med det enkle fokus at skabe mødepladser mellem Guds ord og mennesker. Og det at løfte forkyndelsen så bevidst frem, det er ingen selvfølgelig, men det er et livsnødvendigt. Ja, så i Danmark rejser jeg rundt også som forkynder det meste af tiden. Har lidt kontakt til fritidsforkynderne vore, og forsøger også at hjælpe unge gutter ind i opgaven. Jeg tror, det er det, jeg må sige til indvikling her og præsentation. Fremtid og håb. Er der nogen af dere, der kan regne ud det, der tager? 7373. Det er mit fremtid. Til jeg bliver 70 år. I dag 7373, der er der til at blive 70 år. Det siger Guds ord, vort liv starter er 70 år, og når styrken er stor, 80 år. Men Dan, hvorfor tæller du, til du bliver 70 år? Jo, det lærer vi jo af skrift. Lær os at tælle vores dage. Ja, altså, kanskje nogen af dere kan få en lille udfordring, fordi en del af teksten står midt nederst skærm. Der må dere rykke steder. Lær os at tænde vores dage. Jeg formoder, at de fleste af dere ved, hvor gamle dere er. Ja, kanskje du er og til skal væk med det lys, fordi du blev så bange. Ja, slik har jeg det. Ikke i år, for næste år, der runder jeg 50, så det er faktisk ikke det her også. Hvorfor tælle vores dage? Jo, siger salvisten, så vi kan få visdom. Og en gang, jeg læste denne salmen, tænkte jeg, hvilken visdom? Hvilken visdom giver det at tælle vores dage? Og der tænkte jeg, jamen, der må du jo begynde at tælle dagene, til du bliver 70. Jeg ved, at dagen denne kan være mit sidste. Herren kan hente os hjem, når som helst. Men det har gjort noget i min bevidsthed. Dette med at tælle dagene lidt. 7373, der har jeg tilbage. Og tælle ned. Især når vi runder nogle af de skarpe tal. Jeg begyndte med, at der stod 8 som det første tal. Så skifter vi ned til 7. Men hvad så, når du bliver 70? Kanskje nogen af dere er blevet 70. Ja, der bliver det så plus. Plus der er det her på jorden. Men hvilken visdom? Ja, det skal vi se på. Lydig fra denne salmen. Når det gælder emnet fremtid og håb, så har jeg kæmpet lidt med, at jeg skulle tage frem disse timer, også med henblik på optag til Bedehuskanalen.
Men da det blev aflyst, der følte jeg mig lidt mere fri, men kendte staten med skødtropper. Og i sidste uge, der fik jeg det slik. Du skal gå ind i salmer. Ind i salmernes bog. Og kan I sige, i dette øjeblik er det nogle af der tænker, salmernes bog. For jeg ved, at mange stræber med salmernes bog. Og finder ikke så mye rigdom i salmernes bog. For ganske nylig sagde en, jeg læste mye i salmernes bog i min ungdom, men ikke længere. Jeg vil give 2 argumenter nu, for at de skal være sammen om salmernes bog. Selv har jeg det slik, at jo mere fortrolig jeg bliver med salmernes bog, jo mere ser jeg sammenhængen mellem salmernes bog og åbenbaringsbog. Åbenbaringsbogen, som jo er en trøstebog, der taler om fremtid, og det håb, som venter. Slik er det også med salmer. Det er et trøstebog, og ikke bare en trøstebog, men et trøstebønnebog, der taler om Guds folks kamp mod fjenderne til enhver tid. Også den tid, vi kalder fremtid. Salmerne løfter vort blik mod det håb, som vi allerede ejer, og som vi ser frem imod. Et eksempel. Salmerne 10. Hellig er Herren vor Gud. Husker du den lovsang et andet sted? Jo, det er jo den lovsangen, vi møder fra de 24 ældste. Repræsentanterne for Guds folk i det gamle pagtstid og i nye pagtstid. Det er Guds ånds lovsang. Der synger de, hellig er Herren Gud, den almægtige. Han som var, og som er, og som kommer. Så salmernes bog føres ind i den lovprisning, som lyder foran tronen akkurat nu. Derfor vil vi stands op for salmerne. Og endnu et argument. Augustin, kirkefaderen Augustin, han siger, at salmisten er en profet, som forudsiger Kristus i fremtid. Det er Kristi legemes røst. Nogle gange er det hovedet, der taler. Andre gange er det legemet. Augustin brugte de sidste 18 år af hans liv til at meditere og fordybe sig i salmernes bog de sidste 18 år, og prædiket hver søndag de sidste 18 år over salmernes bog. Og der tænkte jeg skal til i gang, om jeg ikke, der som jeg skal følge hans eksempel. Det er en rigdom. Og derfor vil jeg ikke gennemgå en masse salmer, men tage udgangspunkt i enkelte salmer. Og løfte dette perspektiv frem, fremtid og håb. Nu vil vi fortsætte med at bede. Herre Jesus, så taler vi dig for, at vi får lov at være forsamlet i dit navn. Og nu beder vi om, du treenige Gud, Fader, Søn og Helligånd. Vi beder om, at du må lade
dit navn blive helliget. Ind i vores liv. Ind i vores tanker. Ind i vores prioriteringer. Lad navnet dit blive helliget i vores familier, i vores menigheder. Det kan vi tage af os selv. Ej heller bevare erkendelsen og troen på dit hellige navn af os selv. Du må give os det gennem dit ord, som I også må stå blandt den frelste skaren foran din trone. Den dagen du kommer igen. Og også der synge, hellig, hellig, hellig er Herre, Gud den almægtige, han som var, og som er, og som kom. Kom du nu til os i denne stund. Amen. Fremtid og håb. Jeg har kæmpet lidt med, om det er synonymer. At emnet både taler om håbet og fremtiden samme betydning. Eller om de supplerer hverandre. Og jeg fik aldrig spurgt Hans til det, men jeg tænkte, ikke har jeg også enklere ikke at spørge, så kan jeg selv bestemme. Og derfor tænker jeg slik om det, at fremtid, den begynder jo nu. Vi kender kun nutid. Vi ved ikke om det, hvor længe vi får lov at leve i fremtid. Resten af denne dag ligger i fremtid. Dagen i morgen hører fremtiden til. Så fremtid er altid fra nu af og ind til Herren Jesu Kristi genkomst og håbet som venter. Sig har jeg tænkt op det, og der har jeg forsøgt også at sætte forskellige emner på til hver time, og i denne time har jeg valgt nåde eller bredde. Hvad er din fremtid? Hvad er dit håb? Nåde eller bredde? Martin Luther, han troede skriftens tale om Gud. Og han var rystet over alvor. En del af Luthers andagtsliv, det var at bede sig gennem salmerne på 2 uger. Så mye vandrede han i salmerne. Der møder han den hellige og nåderige Gud. Han kendte derfor også fryden, glæden og jublen over evangeliet, som han også møder i salmerne. Ofte bruger jeg selv at læse 8 vers, som indganget på min andagtsstund fra salme 119. Vers 21. Det standser mig altid. Du har troet de overmodige. Hvad er overmod? Jo, det er, når du farer vidt fra Guds ord, Guds bud. Og der siger dette ord, forbandet er du, når du farer vidt fra Guds bud. Når du læser sådan et ord, der bliver du døbt. Når du
erkender din egen bilfart fra Guds by. Eller vers 118. Du forkaster alle dem, der farer bil fra dine forskrifter. For alt de siger er ondskab og løgn. Læg mærke til, at ondskaben og løgnen i verden, og også i salmernes bog, mye ofte er gennem ord. Kampen Guds folk står i, åndskampen består i, er en kamp på ord. Du forkaster alle dem, som farer bil fra dine forskrifter, for alt de siger er ondskab og løgn. Jesus, han siger, det hjertet flytter over af, det taler munden. Så det hjerterne er fyldt af, det siger de også. Her bliver menneskehjertet afsyret. Du rydder væk som slag alle de ugydelige i landet. Derfor elsker jeg dine vidnesbyrd. Min krop skælver af rædsel for dig, og jeg frygter for dine domme. Læg mærke til, frygte og elske Gud. Husker du, hvor du møder det ordpar, at frygte og elske Gud? Ja, det møder du jo i den lille katekismus, i forbindelse med alle bud. Vi skal frygte og elske Gud. Det har Luther her forskrevet. Du rydder væk som slag alle de ugydelige. Min krop skælver af rædsel for dig. Slike ord kommer som en dom over det syndige menneske. Det gælder de vantro, ja. Men det gælder jo også de troendes eget syndige køb og begær. Jeg er kødelig søn til træl under synden. Synden bor i mig. Og når jeg kommer ind i mødet med Gud, jeg skælver jeg ret for. Ser du, slike udsagn møder du flere af i salme 119, men nu tilbage til salmen af Moses, salme 19. Han kendte til det. Vi har gået til grunde ved din bredde, ved din harme, har forfærdelse grebet os. Der stod Moses. Forfærdelse grebet os. Nu vil jeg gerne spørge værre. Hvornår har dere sidst siddet under en prædiken, hvor forfærdelsen greb dig? Ikke blot som en teoretisk udlæggelse af vores stilling over for Gud. Men slik du må sige til dig selv, jeg går til grunde med mig om mit under disse ord, jeg nu hører. Hvornår har du set stået for Guds ansigt i bøgskive, hvor du må sige, forfærdelsen har grebet mig, fordi jeg er slik jeg er for den helliges ost.
Du møder oftere slike udsagn i salmernes bog, end at Herren er min hyrde. Men det er som om, at Guds folk kender mere til det udsagn, Herren er min hyrde, som vi møder Herren omtalt som hyrde, kanskje 2 eller 3 gange i salmernes bog. Vel, hyrde og konge hænger mere sammen, så der føler det vældig mye. Men slike udsagn møder du igen og igen og igen i de helliges bønsliv i salmernes bog. Vi kalder os bibeltro. Det er så enkelt at sige. Men bibeltro er ikke kun en holdning. Bibeltroskab er en kampplads i bønnen. Hvorfor er det så afgørende, at også denne side af Guds ord bliver fastholdt? Ikke blot som teori, men også som en del af dit bønsliv, af din erkendelse. Også når du beder, lad navnet dit blive helliget. Hvorfor så vigtigt? Det er det. Fordi der er kun 2 ting, vi beder om fremtid. 2 ting. Vi kender dagen i dag. Nej, det gør vi jo ikke engang. Vi kender nuet. Dette øjeblik. Det er, hvad vi kender. Vi ved ikke, om vi får lov at få endnu en nat i sengen vor her. I al fremtid kender vi kun nuet. Og så ved vi, for det andet, at Herren kommer hjem. At Herren Jesus Kristus i fremtiden kommer for at dømme. For at dømme levende og døde, slik vi siger det i trosbekendelsen. Det er fremtiden, hvor Herren kommer. Vi går alle mod dommedag. I Danmark havde vi en præst, der hed Frank Jacobsen. Han blev ofte brugt ved bibelkurs på bibelskole i Hillerød eller H. Og han har et sted defineret åndelig vækkelsesliv. Det er, når en dag bliver den afgjort, dommens sag. Med det enkle udsagn får han sig vældig mye, også om hvad som kendetegner vækkelsens liv og vækkelsens folk og vækkelses foreninger, om de endnu findes. Det er, når en dag bliver den afgjort, dommens dag. Når Guds folk orienterer sig om den dag, en gang i fremtid, kanskje i morgen, kanskje om år, Herren digte. Men når vi orienterer os om den dag, der bliver 2 ting afgørende for Guds folk. Din egen sjæls bevarelse. At være overvåget på vagt. Og for det andet, der bliver nøden
for andres sjæles frelse. Magtfuldt. For han kommer. Og han kommer til dom. Modsat, når den dagen fortoner sig, når den dagen bliver væk i vores erkendelse, når vi fastholder det i teori, men hvor det ligesom bliver ud i vores daglige erkendelse hos de troende, ja, der sker også to ting. At blive bevaret til den dag, det bliver en selvfølge. Ordet og forkyndelsen af Guds ord, der skal bevare min sjæl, det net prioriteres. Mødet retter, og antallet af møder bliver færre og færre. Prædikenerne kortere og kortere. Og bønnen ender i enkelte standardformulering, uden rædsel for den hellige. For selvfølgelig når det frem. Nøden for de fortabte sjæles retid, uden håb, uden Guds nåde, en evighed under Guds vrede og dom, den nød, den forsvinder. Og den nød bliver dulmet af, jeg ved ikke om der har det ord, dulmet af bliver skjult af, at man æter og drikker og fylder sig, akkurat som Jesus han taler om. Hvem er da den tro og kloge forvalter, som Herren skal sætte over husfolket sit, for at give dem deres mad ved rette tid? Sagde jeg den tjener, som Herren finder i færd med at gøre det, giv dem mad, når han kommer. Sandelig siger jeg der, han skal sætte ham over alt han ejer. Men der som denne tjener siger i sit hjerte, min herre drikker med kommet. Der giver han sig til at slå tjenerne og pigerne, æter og drikker og fylder sig. Der skal denne tjeners herre komme en dag, han ikke bænker der en time, han ikke ved. Og så skal han hugge denne tjener med. Og give denne tjener del med de nat. Slik er, når den dag, den forsvinder i vores erkendelse, i vores danske salmebog, der er der en række bønner til hver ugens dag. Og for mange år siden mødte jeg denne bønne og blev grebet af. Den har fulgt mig sit. Gud har beskikket, at vi får det sagt dom for alle mennesker. Lad os hver dag dømme os selv og undersøge vort hjerte, for ikke som dårerne eller tårerne, at må flakke om i uvidshedens mørke. Når hver dag er også en regnskabsdag, så skal den sidste ikke hastigt overfalde os. Altså, der skal den sidste ikke komme overrasket. Nej, familien hver dag, ved Guds nåde, holder os beredt til nogle udgang af verden og indgang i evighed. Gennem ytrende tro og kærlighed. Hver dag en regnskabsdag. Nogle vil sige, hvor er det negativt og dystert. Sådan reagerer de vantro.
i frafald. De vil leve uforstyrret i kødets begær, rigdommens blindbærd og selvretfærdighedens religiøsitet. Fri os fra vægtenskabsting. Men ulykken er, når simpelt folk, der kalder sig bibeltro, er holdt op med at holde regnskabsdag. Ulykke. Ja, ulykke. For der holder man sig ikke dagligt beredt ved Guds nåde. Nåden bliver en selvfølge, realitet. Og det er denne selvfølge, salmerne bevarer dig imod. For der bliver nådens rigdom ingen selvfølge. For jeg står for den helliges ansigt. Vi går til grunde ved din bræk. Ved din harme har forfærdelse grebet os. Du har sat vores misgerninger for dit åsyn, vores skjulte synd i dit åsyns skys. Og alle vores dage er flyttet bort under din bræk. Vi har levet vores år til ende som et suk. Vort livsstærke er 70 år, og styrken er stor 80 år. Det stolthed er stræb og tomhed. Hurtigt fejrer det. Vi flyr os. Der stod Moses. Du har sat på misgerninger for dit åsyn. Og husker du Moses vandring med Herren, så ved du, der kan et menneske ikke stå og slet ikke se hans åsyn, for der dør jeg. Og der stod Moses. Og alt han sig blev afsindet. Så når Gud fører vores misgerninger dyb for sit åsyn, der forfærdes misgerninger. Du satte vores misgerninger for dit åsyn. Ordet mis komlet sammen med gerninger. Hvad binder dig det? Ja, det kan det jo. Enten der fejl, noget som er dårligt, altså en forkastelig gerning. Men ordet mis kan jo også være noget, som man ikke får gjort. Gud er en Gud, der sætter dine gerninger frem for sit ansigt. De handlinger, som er mest forkastelige, det er de gerninger, du ikke fik gjort. Og vi tænker, at de værste misgerninger, det er de værste handlinger. Men for Guds åsyn, der er også de gerninger, du ikke fik gjort. Forkastet. Forestil dig, at når du kommer igen herfra, der kommer der et menneske på bedehuset dit. Du har aldrig set ham før. Han kommer ind i tøj, der er snavset og beskidt. Skitten. Han har ikke fået dusch i mange dage. Det fornemmer man. Du sidder kanskje og prater med, men du har lært, at man bør være venlig, så du hilser med et nik. Mødet begynder. Kaffe, maten gennemføres, og han drager hjem igen. Uden at du fik hilst. Du fik ikke gjort den gerning at møde denne mand.
Du var optaget af samtalen din. Når denne visgerning kommer ind i Guds ansigtslys, der afsløres egoisten, kærlighed, selvoptagethed. Det var vigtigere for ham med den koselige prat med vennen med, end at møde ham, vi aldrig har set før. Og som er siger, hvilken prædiken tror du taler stærkest i denne mands sjæl? Forkynderens prædik eller Guds folks prædik? For også vores handlinger og det, de ikke fik gjort, prædiker. Og kanskje vi aldrig i fremtiden ser denne mand længere på jord. Men så, på Herrens dag, dommens dag, så kanskje vi møder ham i de samme skidte klæder. Han fik aldrig råd til ny. Dommens dag, hvilken side skal han stå? Og hvilken side skal du stå på? Du, så her, har det dem kendte denne misjær, så søb, egoiste, sikker. Hvilken side skal du stå på? Det kan jeg sige dig. Og det taler hjertens med om. Han taler netop om det. At gøre folk forskel på folk. Der gør du synd. Og Guds ord anklager dig som lovbryder. Og det begrunder Jakob med, at den som holder hele loven, men snubler ikke, han vil skulle blive et mand. Du skal ikke bryde ægteskab. Han som sagde det, sagde også, du skal ikke slå ihjel. Der som du ikke bryder ægteskab, men slår ihjel, der er du blevet en lovbryder. Læg lige mærke til det her. Gør forskel på folk. Og så ligger Jakob det med at slå ihjel. Det er der ikke, mor, at gøre forskel på folk. Siger du, hvad er nu prædiket af den norske lovgivning? Men der er forskel på den norske lovgivning og Guds. I Guds ords lys er du lovbryder, du som gør forskel på folk. Du er en morder. Ikke med hænderne dine, men i dit hjerte. For en egoist, ukærlig, ikke at møde ham for de skæbne klæder. Hvilken side skal du stå på? Dom skal være byt om deres. Mod dem, som ikke har vist barmhjertighed. Tal hellere, og han, slik som de, som skal dømmes efter frihedens lov. Frihedens fuldkomne, virkelig, at han ved sit fuldførte værk, som vi hørte i går, har sat dig fri fra dig selv, og denne optag af dig selv. Tag og handle slik. Han som kom til dig, hvis retfærdighed er så snavset tøj, skidtne klæder, og klædte dig i frelsens klæder og retfærdighedskappe. Lev som et slik.
Jakob og eksemplet, som Jakob taler, er kanskje ikke så aktuelt for os på bedehusene vore. Nå, jeg ved ikke hos dig, men for et års tid siden satte jeg og fik en prat med en ung gut. Han var blevet kristen i årene omkring, og Dalfriede, han var omkring 30 år. Der var han jo frelst, og var nu med i de kristne sammenhæng. Og når jeg møder et menneske, der er blevet frelst i sin ungdom, der bliver jeg så begejstret. Og jeg må høre, hvordan han er blevet frelst. Og høre, hvordan har det så været at komme ind i denne subkultur med gamle sanger, sprog og tanker, som jo er af en helt anden verden, bogstaveligt talt. Hvordan har det deres at komme ind i denne subkultur? Så jeg et ansigt, som blev mismodig. Han kiggede ned. Så sagde han, jeg er blevet så ensom. Jeg er blevet så ensom, efter jeg blev en kristen. Ja. Og så sætter han ord på, hvordan de hellige jo har deres relationer og venskab. Det er så vanskeligt at komme ind og blive en del af deres. Ja. Der gør det forskel på folk. For han er ikke vokset op og været med i barneklub og ungdomsklub igennem alle år. Han har ikke et netværk. Han har ikke et navn, hvis forældre har jobbet i mission. Don bliver hård for de missionstryk, som gør forskel. Og når jeg selv tager mig i det, at være på et møde, hvor jeg prioriterer mig selv, så må jeg ind og holde en egenskabsdag. Før den endelige dagen kommer, for dommen bliver uden barmhjertighed. Og jeg gribes af forfærdelse over så koldt hjerte. Men Moses taler ikke om denne form for forfærdelse. Han taler om Guds harme, Guds vrede. Hvor forfærdeligt det er ved det gang. Sandt er det, at det er forfærdeligt så koldt der, så egoistisk der. Men langt værre er, at så skal jeg stå for den helt, og der dør der. Skjønner du? Vort problem er ikke, at vi er på afstand. Slik kan vi nogle gange blive præsenteret i evangelisationsmaterialer. Vi er på den ene side. Gud er på lang afstand. Og vel, der kan være pointe i det, at syndens nød er død, og død betyder adskillelse. Men vores største problem er ikke distancen. Vores største problem, det er Guds bredde. Hvem kender styrken i din haler, og frygten for dig kræmer, slik større hos? Hvem kender styrken i din vrede? Og det her verset kommer, lær os at tælle dag. Lær os at tælle vores dage, så vi kan få visdom i hjertet. Hvilken visdom? Jo, den visdom, at når jeg kender styrken i din vrede,
og jeg snart skal stå for en trone, der må jeg bede om en ting. Vend tilbage, Herre. Ha' medløb med din tjenere. Der bliver en bøn vægt. Med os. Med din miskud. Med din nåde. Når vågenen kommer. Med os med din nåde. Bær morgenslik, der står i min danske oversættelse. Så vi kan juble og glæde os. Alle vore dage i fremtid. Skal den sande jubel og glæde fylde Guds folk i dagene, som kommer. Frem mod Herrens dag. Der siger det bare der, hvor vi står for hans åsyn og kender Guds redes styrke. Der bliver nåden en selvfølge. Det bliver en sandhed, jeg må bede om hver dag. Vær mig kold, egoistisk synder nådig. Og lad mig vandre i den virkelighed. Jeg kan fri. Lev og tag liv. Mæt os med din miskud, når morgenen kommer. Og Moses begyndte denne bønnen. Vers 1. Herre, du har været en bolig for os. Boligen, som jo vidner om syndens alvor. Tabernaklet tæt et forbillede på en sandhed hos Gud. Vidner om syndens alvor og forsoningens nødvendighed. Herre, du har jo selv været forsoningens skyld, som dit hus vidner. Du har jo selv bragt det op. Riv dette bolig, dette tempel med, og jeg vil rejse det igen. For 3 dage. Det var hans legeme, Jesus talte. Og må vi blive bevaret der. Alle vores livsstemme. Så vi også står på forsoningens grund, når han kommer. Må vi blive bevaret der alle vores dage. Så vi ikke bliver kolde, ukært, men vandrer og tager og lever som de, der er købt fri ved det kors. Og spejder og beder efter, om vi kunne få flere med. For han kommer. Sag er din fremtid, som står der. Det er forbundet med suk over egen elendighed, men det er også forbundet med jubel og glæde. Alle dine dage i vor Herre Jesu Kristi navn. Lad os bede. Så takker det dig for, Jesus, at du også i den bønnen, du lærte os at bede 3 gange dagligt, at du også der lærte os at bede, forlad os vores skyld, som vi også forlader vores syndere. Forlad os vor kulde, selvkærlighed. Forlad os de gange, vi gjorde forskel på folk. Forlad os, fordi vi ringeagtet en, som kanskje ikke er, som vi er flest. Og giv os nu denne troens fryd og glæde. Jeg er ikke mere min egen,
Jeg hører Jesus til. Hvilken salighed, hvilken frihed. Lad os slikke dit navn, dit nåderige navn, blive helligt og dyrebart for os. Amen.